Halløj, her er Jason Rano, og velkommen tilbage til Minecraft her på Rynkeboserveren. Jeg havde jo lovet jer sidste gang, at vi skulle rode med det der Blood Magic, og det er altså det, vi skal i dag. Prøv at se, jeg har bygget sådan en enkel dagger her. Den her Sacrificial Dagger, og den skal nok komme tilbage til. Prøv at se hernede i kælderen. Nu skal jeg lige prøve at vise jer en anden ting her. Hernede i hjørnet her. Prøv at se, den her. Den er lidt speciel. Det er sådan et blood altar, og det er sådan et sted, hvor man kan ofre sit blod og lave en masse spændende ting. Det lyder lidt farligt. Det er det sikkert også. Men der er også lige en anden ting, vi skal have. Vi skal nemlig have givet den her hund et navn. Jeg havde også spurgt efter et navn til den grå hund. Skal lige se, hvor vi har det der name tag. Sådan havde vi her. Sådan her. Et enkelt name tag. Og det er altså... Ja, nu skal jeg prøve at se. Nu skal jeg lige have noget. Så skal jeg nok røbe, hvem det er, der er kommet med det rigtige navn. Det er... Tre gamer, der er kommet med et navn. Det er Møjsen. Han sagde nemlig, at den skulle hedde Gizmo. Så selvfølgelig skal den da hedde Gizmo. Det synes jeg faktisk er et udmærket navn til en grå hund. Så Gizmo. Nu skal lige have et navneskilt her. Sådan her. Nu er den bare forkert. Det er typisk. Prøv, kom her. Du skal komme med herover. Kom herover. Kom nu med herover. Lige prøv at se, om vi ikke har et stykke kød til den. Den kan få sådan en her. Lidt kogt kanin. Kom her. Kom her, du skal have kød. Du skal have kød. Nej, nej, nej. Hvor skal du hen? Den er da helt væk, den der. Gizmo, kom herned. Kom herned, kom herned, kom herned. Så her, sid her, sådan her. Perfekt, så kan du sidde der og bevogte køleskabet. Sådan der, perfekt. Yes, nu skal den bare lige have sit navnskilt. Gizmo, nu hedder den officielt Gizmo. Det er et mega godt navn til den her hund her. Super, super nice. Sådan der. Så mangler vi bare lige én ting, som vi plejer at starte med, og det kan næsten godt gætte være. Det er nemlig sned i nat, så vi skal selvfølgelig skovle sne. Så slipper jeg altså for at gå og falde herude. Det er så ubehageligt, når man vælter rundt på de her sten herude. Det gør så ondt. Jeg kunne selvfølgelig lave hele gårdspladsen om til slimeblokke. Det var måske også en idé, tænker jeg. Så falder jeg ikke så hårdt. Sådan og sådan. Perfekt. Se, så kan vi lige kaste dem her væk. Det er jo det, de er til. Det er jo det, de er til. Ups. Får jeg gæster. Det var altså ikke meningen. Det var ikke meningen. Det var slet ikke meningen, Møjsen. Ja, du ved slet ikke, vi har givet den hund, du har kommet med et forslag til. Du ved slet ikke, vi har givet den dit navn endnu. Sådan der. Væk med dem her. Væk med dem her. Alle sammen. Vi rammer køren derovre. Vi kan ramme et får eller andet. Fedt. Super fedt. Jeg ved ikke, om de tager skade af det, eller hvad de gør. Det er ikke lige til at vide. Nå, vi skal altså rode med det der blood magic. Jeg har lavet noget klar her, og det er et alchemy table. Det skal vi også bruge, så det skal vi altså prøve at se, om vi kan sætte et eller andet sted. Det er faktisk meningen, at jeg skal have det hele ud på øen, men jeg tænker lidt, at jeg vil prøve at starte her i huset, fordi ja, det er bare det nemmeste. Det er her, vi har alle materialerne, og det er her, vi har mulighed for at skaffe flere materialer. Hej, Møjsen. Igen. Hvad er det? Hvad er det? Gaver. Hover boots. Det er sådan nogle mænd, han har på. Tusind tak. Nice, mand. Tak, Møjsen. Et par hover boots. Sådan nogle har jeg ikke lige prøvet før. Hvad kan de? Skal vi lige prøve at tage dem på, tænker jeg. Hoverboots, jump higher, fall. Okay, fint nok. De kan alt muligt, tror jeg. Vi skal lige prøve at se, hvad de kan. Nu bliver jeg jo lige forstyrret midt i mit arbejde her. Vi kan flyve selvfølgelig med vores jetpack. Men hvad så? Vi falder stadigvæk med dem på. Er det mig, der gør et eller andet forkert? Er der en genvejstast til det her? Serrano og ny teknologi. Det kan I godt se, ikke? Det går helt galt, det her. Det her, det skal jeg nok dø med. Okay, jeg ved ikke rigtigt, om vi... det var min slimeboots. Jeg ved ikke rigtigt, om vi... Om vi kan svæve med dem, eller hvad vi kan. Hvis vi nu kunne stå stille i luften, det ville jo være super, super nice. Det tror jeg, vi kan med vores jetpack. Kan de noget, dem her? Kan de noget specielt? Der står ikke rigtig noget i de der tooltips, gør det? Ikke sådan rigtigt, vel? I don't know. Det er også lige meget. Indtil videre, så har vi dem bare på. Det var i hvert fald en fin gave for Møjsen. Hvor kom jeg nu til? Det var det der blood magic. Prøv at se, at der er alle mulige forskellige ting, vi kan lave i det. Nogle af dem aner jeg ikke, eller det retter jeg lige det her. De fleste af tingene ved jeg overhovedet ikke, hvad man gør med. Men det er der altså andre her på serveren, der har rigtig, rigtig godt styr på. Det kunne da godt være, at jeg lige skulle tage en snak med Kralle for eksempel. Jeg ved, han har været i gang med det her. Jeg ved ikke rigtig, om vi kan... Jeg prøver at se, om vi kan sætte det der alchemy table hernede til at starte med i hvert fald. Jeg tror, vi skal bruge det til nogle af tingene. Hvordan sætter man det? Ikke sådan der, nej. Nej? Nej, hvorfor kan man ikke sætte det? Er det mig, der gør et eller andet forkert her? Serrano? Hvordan gør man det her? Okay, det kan godt være, at jeg lige skal prøve at have fat i Krille, så vi ses lige om et øjeblik. Så har jeg været på udflugt, og jeg er altså blevet en lille smule klogere på det der blood magic. Der er rigtig, rigtig meget, man skal sætte sig ind i, og det skal jeg nok få styr på, fordi det er faktisk en lille smule spændende.
Hov. Nå, det er fordi, jeg glemmer, jeg har den der plade dernede. Sådan der. Så prøv at se her. Han hjalp mig lige med at bygge nogle ting. Jeg har fået bygget sådan en her. Og det, jo, nu kan jeg ikke lige huske, hvad den var til. Det er også lige meget. Undskyld, Krille. Jeg har altså hørt efter, hvad du har sagt. Og så har jeg altså fået det her svær her. Det er slet ikke noget super godt svær. Det er faktisk et lidt dårligt svær. Men det gør altså sådan, så vi kan få blod fra de mobs, vi slår ihjel. Og fylde vores reserver op. Og så har jeg lavet det her sigil. Det kunne jeg ikke lige huske, hvad vi skulle lave til. Så skal jeg lave det her arcane ting. Det er noget, jeg selv skal lave. Jeg skal nok rode med det. Jeg skal bare ikke gøre det her. Vi skal gøre det over på vores ø, tænker jeg. Det var faktisk lidt det, der var planen, at vi skulle lave alle de her sjove ting over på øen. Fordi det her, det er bare vores base. Nu skal lige bare se. Jeg kan ikke huske, hvad den anden ting, jeg skulle lave, den hedder. Jeg kan lige kigge herovre ved ham. Nu håber jeg ikke lige, at jeg... Ups. Wow. Alt for langt. Flot terreno. Få lige styr på de der slime boots. Jeg håber ikke, jeg spoiler noget ved at rende herind og kigge. Den her Hellfire Forge, det var den, vi skulle lave. Sådan en her, den skal vi også have lavet. Ud igen, ud med os. Sådan en, den skal vi have lavet. Og ja, den skal man altså bruge til at crafte en masse ting med. Ups. Ej, jeg har slet ikke styr på de her slime boots i dag. Jeg hopper bare rundt over det hele. Det var ligesom i første episode her, der hoppede jeg også bare rundt over alt. Det er noget med, at vi kan... Jeg ser, jeg har fået stillet det her alchemy table. Det fylder altså to blokke. Det var derfor, jeg ikke kunne stille det nogen steder. Så vi skal lige have fjernet alt det her. Igen. Sådan her. Og så skal vi bare lige se, om vi har plads i vores inventory. Det er sådan lidt vigtigt, når vi nu skal rejse med det. Se, hvis vi lige får styr på det her. Hvis vi lige får smidt alle de her ting op i den her sæk her, så er der nemlig plads. Så er der nemlig masser af plads i min inventory. Oh, den her har jeg også fået bygget. Det er sådan en, der kan, den kan opbevare blod også fra de ting, man slår ihjel. Det er sådan lidt med blod og ting og sager, men det er altså kun for sjov. Sådan her. Så er jeg vist næsten klar til at rejse, tror jeg. Ja, det tror jeg. Jeg skal lige have pakket, de sidste ting ned. Jeg tager nogle af mine kister med derover også, tror jeg. Og så tænker jeg bare, at jeg tager over på øen, og så ses vi bare der lige om et øjeblik, når jeg har fået pakket det sidste. Jeg nåede altså ikke så langt. Prøv at se her. Prøv at se det her. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er Slice, der har bygget et kæmpe græskerhoved. Det ser mega awesome ud. Jeg synes, det er helt vildt fedt. Det er super, super godt lavet. Jeg ved ikke, om han har brugt den der builder-ting, han har til at bygge den. Det kunne jeg næsten godt forestille mig. Men fed det er den i hvert fald. Det ser mega godt ud. Der skulle bare lige have været lidt lys i øjnene eller andet. Så nu vil jeg altså flyve over mod øen, og så ses vi bare derovre. Lænd i sigt. Så er vi over på øen. Yeah! Serranos feriehytte. Det er mega nice herude. Der er så stille og fredeligt herude. Det er rigtig lækkert. Jeg tænker lidt, om vi skulle bygge derude eller derude. Vi kan lige prøve at tage over og kigge på det her. Ups. Det var for langt igen. Flot. Vi kunne sådan set godt bygge på den her ø her. Jeg ved ikke, om den er stor nok. Det er mig, der har gravet det her hul i øvrigt. Der er en portal til Nether dernede. Den virker altså ikke lige optimalt. Vi kan også bygge herovre. I don't know. Jeg tror, det bliver over på den lille ø. Jeg tror, den lille ø, den er bedre. Så ødelægger vi heller ikke det her hesteparadis her. Det vil jo være lidt synd, når der nu er så mange heste herovre naturligt. Grunden til, at jeg siger, at den der nether portal, den ikke rigtig virker, det er fordi, når jeg rejser igennem den, så ender jeg faktisk i den portal, der er hjemme ved den anden base. Det er lidt skidt, fordi jeg kan ikke komme tilbage hertil med den her portal. Det er ligesom, om de er for tæt på hinanden, så jeg skal altså længere væk. Men jeg starter med at bygge, og så ses vi om lidt. Så, det tror jeg, der bliver nogenlunde, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tænker lidt, det ikke skal være en lukket bygning. Jeg tror, vi skal have den sådan åben. Nu mangler jeg bare lige at sætte noget lys på det her. Ej, få styr på de der slime boots, Serrano. Jeg ved ikke, hvordan man hopper med den her jetpack på. Det kunne være rigtig, rigtig fedt, hvis man kunne det. Så vi skal sætte clear glass rundt om her. Og, ups, ikke sådan der. Slet ikke sådan der. Nej, det var ikke sådan. Serrano. Nu stopper vi lige. Sådan der, sådan der. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi lige have fat i den der illumination wand. Fordi jeg tænker, at det måske ser meget spændende ud, hvis vi lige smækker noget lys på heroppe også. Sådan der. Prøv at se her. Det ser jo fedt ud. Så skal jeg bare lige lave det de fire andre steder også. Dude, og væk med det her. Det fede ved det her, at det ikke går i stykker, det her glas. Det smadrer ikke sådan fuldstændig. Så jeg får lige bygget de tre andre færdige også, og så er jeg tilbage igen. Så. Skal jeg bare lige se her. Så skal jeg lige fjerne den her også. Så er det nemlig færdigt. Jeg kejler lidt rundt med de her slime boots på i dag. Det er ikke lige min dag med slime boots. Men prøv lige at se her. Er det ikke fedt?
Det ser mega blæret ud. Jeg synes, det er helt vildt godt. Det er et super, super fint sted at rode med Blood Magic, det her. Så går det heller ikke ud over vores egen ø derovre med feriehytten. Der er masser af andre ting, vi skal lave derovre. Der er ting, vi skal rode noget med der, eller rode med noget af det der botanika, for eksempel. Fordi det er altså også rimelig spændende, skulle jeg lige så sige. Det er rimelig spændende. Der er masser af ting med sommerfugle, og det er rigtig mandigt med sommerfugle og blomster og sådan noget. Overhovedet ikke. Men det er altså mega hyggeligt, og det kan jeg godt lide. Se, hvis jeg bruger noget marble til gulv her. Det er marmor. Det ser egentlig okay ud. Det ligner lidt sneblokke. Det er det ikke. Det er det slet ikke. Det er ikke sne, fordi det er nemlig marmor. Det havde jeg slet ikke gættet, vel? Sådan her. Sådan der. Perfekt. Mega nice. Og det går lidt for hurtigt, det her. Sådan her. Så er der lige ved at være gulv på her. Dut, dut. Sådan. Prøv at se her. Det er simpelthen bare vores tempel til Blood Magic. Lad os se, om vi... Havde vi noget herinde, vi kan smide nogle af tingene herind. Sådan her. Og clear glass. Jeg kan godt lide, at der stadigvæk er styr på de her kister her. Også selvom jeg tager dem med frem og tilbage. Det er ikke meningen, at vi skal slæve kisterne med frem og tilbage. Det er meningen, at vi skal have et lager herude af alt muligt gøjl også. Hvor skal vi sætte det her alter her? Nu kan vi ikke sætte det i midten. Serrano, du har bygget det skævt. Prøv at se, vi kan stille det. Vi kan stille det herover, tænker jeg, et eller andet sted. Der, skal vi sætte det der? Jeg kan godt tænke mig, at det kan stå i midten, men det kan vi ikke. Sæt det her. Det er super fint. Lige til at starte med. Vi kan altid rykke det igen, og det er jo mega nice, at vi kan det. Væk med det der. Og så tror jeg, vi skal fjerne de her kister her, fordi så står det lidt i vejen. Jeg skal også have plantet mit alchemy table. Sådan der. Og lige at styr på dem her. Det er altså rigtig, rigtig rart med de her sække, at man bare kan fjerne sine ting igen. Så her. Hvor hedder det der alchemy table? Sådan her. Skal vi sætte det... Hvor skal vi sætte det henne? Skal vi sætte det i hjørnet, tænker jeg? Der. Skide godt sted. Mega nice sted, Søren. Så er vi bare klar til at lave en masse magi herover. Det skal nok blive sjovt. Man kan lave en masse brugbare ting. Blandt andet, at man har altid har vand med sig, eller lava med sig, og man skal kunne flyve og alt muligt. Det er lidt spændt på at komme til at rode med. Så er vi tilbage til Serranos feriehytte. Er det ikke bare lækkert her på øen? Sådan her. Hej Jake. Hej. Har du savnet mig? Det er næsten synd for dig. Prøv at se her. Jeg har noget til dig. Jeg har noget til dig, Jake. En blåbær muffin. Den spiser jeg. Så kan du kigge på det. Du spiser ikke muffins, du spiser kød. Prøv at se her. Vi skal lige prøve at se, om vi kan lave det der. Lige prøve at se, om vi kan huske, hvad der hedder. Hellfire. Den her. Hellfire Forge. Den er ikke særlig dyr at lave, og det skal jeg altså lige have lavet her i dag. Nu skal jeg lige sove, kan jeg se. Sovebos. Sådan her. Og så har jeg altså fået at vide, at jeg ser rimelig meget. Prøv lige at se her. Så i næste episode af Rynkebo, der sætter jeg altså en... prøv lige at se her. Counter på. Og det skal altså nok blive sjovt. Det håber jeg i hvert fald, det gør. Og det håber jeg, vi tager rigtig godt imod. Flot, Serrano. Smid din Illumination Wand midt i det hele her. Jeg sætter sådan en counter på, og det er bare for sjov. Hvis I ikke kan ud og høre på, jeg siger det, så er der ikke rigtig noget at gøre ved det. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg siger det bare rigtig tit. Men det er, fordi jeg er så begejstret for at spille Minecraft. Det håber jeg altså er i orden. Så ja, hvad var det mere? Stone? Og jeg tror, vi har det hele. Jeg tror faktisk, vi har det hele til det her Hellfire Forge. Nej, det har vi ikke. Nej, det havde vi ikke. Vi mangler jern. Jern. Og en blok af jern. Det kan vi lige lave sådan her. Så skal vi vist have styr på det. Så skal jeg bare bygge det her. Sådan her. Hellfire Forge. Here we go. Så er det bare at sætte det over på den anden ø herovre. Hvad skal vi kalde den der ø herovre? Jeg ved slet ikke, hvad vi skal kalde den. Skal vi kalde den Magic Island eller et eller andet underligt? Det er jo derovre, vi laver sådan noget magi. Jeg kunne godt tænke mig at bruge alle øerne her rundt omkring til et eller andet specielt her. Se, hvor kan vi sætte det henne? Sætte det her i hjørnet, tænker jeg. Det er lidt lige meget. Se, spændende. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg bruger det her. Det skal jeg nok finde ud af. Det håber jeg virkelig. Så se, nu skal jeg lige vise jer, hvordan det her virker. Blood Orbs. Man smider sin Blood Orb hen, og så har jeg altså den her dagger. Og så gør man ikke sådan her, fordi... Jesus Christ. Når man ikke har særlig meget liv. Altså, det er jo sådan, at man... skal ofre det der blod der. Det er sådan lidt... må jeg sådan skrive nu igen? Ja, det er farligt legetøj. Og det er det virkelig. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg er kommet til at slå mig selv ihjel med det her. Sådan her. Gud skal lov have den her ekstra jetpack. Er det ikke fedt? Nu kan vi bare flyve tilbage til det, hvor vi døde. Så slipper jeg for at gå hele vejen. Det er mega nice. Det var selvfølgelig lige meningen, at jeg skulle dø. Det gjorde lidt næste der. Jeg flyver lige over på øen, og så ses vi lige om lidt igen. Så skal jeg nok lige vise jer, hvordan det virker. Så jeg er tilbage om et øjeblik. Så lige for samlet alt det der skrald op, der ligger her. Væk med den der. Og alt mit stof.
dump. Hvad betyder det? Hvad betyder dump? Tak Minecraft. Hvorfor skriver du dump til mig? Tusind tak. Ja. Se, man skal ikke gøre det, når man ikke har nogen hjerter, fordi det tager altså liv for en. Så gør man det, mens man ikke har nogen hjerter, så sker der det, der skete lige før. Men det er altså meningen, at man tager den her liste af mad ned her. Sådan der, så har vi fuld liv, så regenererer vi også. Men prøv at se, man skal altså bruge sin dagger, og så kan man altså fylde det her op med blod. Nu vil jeg ikke lige gøre det igen nu her, fordi så ender det garanteret med, at jeg kommer til at slå mig selv ihjel igen, og det er altså ikke særlig smart. Så bruger man de her... Oh, det er ikke sådan her, tror jeg. Man bruger de her blotter ops til at lave alle mulige andre ting med enchants, og jeg tror, det hedder enchants, eller spells for eksempel. Der skal man altså bruge de der orbs. Prøv at se, man gør sådan her. Sådan her, så mister vi hjerter stille og roligt. Og så bliver det der kar stille og roligt fyldt med blod. Det må I endelig ikke gøre derhjemme. I må ikke tage og fylde et kar op med blod. Det er rimelig ulækkert, og det er mega farligt. Det må I lige huske. Det må I endelig huske. Se. Det er mega farligt legetøj, det her. Det skal det være med. Men i Minecraft er det okay, tror jeg. Det var alt, hvad jeg havde at vise fra Rynkebo-serveren for den her gang. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Og så er det jo snart december, så kommer der altså en julekalender på min kanal. Jeg har fået en mega awesome præmie til jer. Den vil jeg ikke røbe endnu. Det kan godt være, at jeg når at få videoen ud med, hvad præmien er. Så hvis den kommer ud, så ved jeg allerede, hvad præmien er. Og så håber jeg bare, at vi ser med den 1. december. Og så håber jeg også, at vi ser med næste gang, når jeg vender tilbage her på Rynkeserveren. Tak for nu. På gensyn. Hej hej.